Goddag, og velkommen til Wine Factory. Ja, tak. Nå, for satan, Mark. Ved du, hvad vi skal i dag? Hvad skal i dag? vi skal ikke med Bourgogne. Og Bourgogne kan vi godt lide. Jeg har, for ikke lang tid siden, der landede en ny overgang af Rote Corsare hos importøren Ledi, og det var han forhandler jeg i Bækken i Torhallen. Kom ind og sige hej, hvis I ikke har været der nu. Man kan ikke få ret meget af det, fordi det bliver nubbet ret hurtigt. Jeg ville gerne have købt lidt ekstra Volnay, for eksempel. Så siger Kenneth, som er en af Ledi's ejere, siger, at det kan du ikke, fordi Noma har lige taget helt ud. Så det er sådan en virkelig sort efter producent, vi er ved at gøre her. Det er Frédéric Cossard, som når vi snakker naturvin og vi snakker Bourgogne, så klinger de to ting ret godt sammen. Det er nummer et, når vi snakker naturvin. På den røde side i hvert fald, vil jeg mene, så kan man selvfølgelig, man kan vælge, man kan nævne lidt inden Macon, Valette, så man kan selvfølgelig nævne Jean Fouillard nede i Beaujolais. Men skal man være oppe i de her områder, det her det er Côte d'Ivoire, han laver selvfølgelig nogle forskellige ting. Chanturet. Ja, det kan man selvfølgelig også godt nævne, ja. Men der er selvfølgelig nogle store, men altså Frédéric Cossard er bare en af de aller øverste, når man snakker kvalitet, og også sådan sort afterness, som vi kalder det. Efterspurgt, ja. Det her er en 2016'er, så lige et par år på banen, eller tre. Og det er Morissant Denis, og det er Première Cru. Jeg har aldrig smagt det før, så vi prikker det med den her fætter her. Korn, fordi det er sådan en flaske, jeg kan godt lide at have liggende i køleskabet, og så gå lidt og drikke et godt glas. Så jeg håber, det er godt. Det skal stå til 1200 på hylden. Jo, så håber jeg også, det er godt. Ja. 12 eller 1250 på hylden, det kommer lidt. Jeg kan ikke huske pris, jeg tror det er. Det er endelig den omkring. Så han er også en dyr fætter. Det er det. Han siger nemlig Nui og Chevrier. Jamen, de koster Villars, godt nok med Ledi på et enkelt marknavn. I 17'erne, jamen de koster også 850 kroner, og det er jo dyrt for. Det er sådan lige 200-250 kroner mere end rigtig mange andre producenter. Både Vogue og Chevrolet. Og en UI er det jo meget, meget dyrt. Nu var der jo, vi lavede et fint afsnit, hvor der var en, der kommenterede at min bror af den her. Og jeg har også skrevet en kommentar til det, og det, han kan godt have en idé. Jeg vidste godt, at man skal gøre det på en anden måde. Det han kommenterede, det var, hvad fanden var han hed? Jeg kan ikke huske noget. Jeg er ked af, at du ser det her. Rolf, det kan godt passe. Ja. Anywho og anyhow. Det han pointerede, det var, at man skal gøre sådan her, inden man sætter, det står på Kåreværings hjemmeside, så jeg er godt klar over det. Problemet det er bare, at når man har sådan lidt en kemisk hjerne, som jeg har, og så videre, så er man sådan lidt tilbøjelig til at sige, hvis man gør sådan her, men så, ja, så kommer der, altså man skal clear nålen for atmosfærisk luft. Problemet det er, at når du gør sådan her, ja, så ryger der argon ud, men lige med argon er meget, meget, meget tungt, så ryger det ud af nålen, og så vil det jo med det samme strømme og atmosfærisk luft ind igen. Og du kan ikke være hurtigere end det forløb, det kan den menneskelige krop jo ikke gøre. Men, som man så også skal pointere, så opfører gasser sig ikke helt normalt, som man gerne vil have det generelt. Så der kan godt være noget om det. Men vi bliver nødt til at teste det på en eller anden måde. Jeg bliver nødt til at have to ens flasker, som, hvor jeg gør det ene eller andet på, og så simpelthen lader dem ligge, og så ser om der er nogen forskel. Der er ikke nogen andre måde at gøre det på. Men du kan jo stadig vide, om det er korken, der så er forskelligt i de to flasker. Det er faktisk rigtigt, det kan man ikke. Og det var faktisk også det, jeg pointerede, da jeg skrev kommentaren, at jeg tror, det der kunne godt være noget, som hvor de siger, at altså, vi skal lige have dem til at bruge lidt ekstra gas. Fordi ekstra gas, det er ekstra patroner solgt, ekstra penge nede i Kåreværings lommer. Mm. De vil også gerne have, når man er færdig, så skal man også lige lave sådan et bus der. Det der kan meget forstå. Ja, men altså stadig, ja. Men det sidder det fine rester tilbage. Ja, men stadig, du behøver ikke at bruge gas på det. Du kan jo bare tage nålen af, og så kan du vaske, og så kan du skylde, når du er færdig med at bruge den. Nej, men bare det er tryk. Det er det der. Men altså, du ved også godt, vand det koster mindre penge end argon gør. Så altså, der, jeg tror, de har beskrevet brugen af den her, som alle andre firmaer vil gøre med deres produkter, så man bruger mest muligt, så de kan få mest muligt ud af det. Mm. Jeg siger bare, pas på med pas på med at lytte måske for meget til dem. Men det skal selvfølgelig testes, og det må vi gøre. Jeg har bare ikke haft tid til det nu. Anyway, vi gør det her. Bum. Og så bruger jeg bare en vintage-nål til den her. Det går lidt langsommere med at servere til gengæld. Ja,
Til gengæld så. Til gengæld så. Ja, det bliver et sjovt afsnit det her. Kommer til at sige, hvorfor bruger vi en linsesnål? Det er fordi, at det laver mindre hul i proppen. Ah. Og så tænker jeg, at jeg tror, der er en halv millimeter til det forskel. På den almindelige nål, og så den her. Ja. Og det er jo ikke sådan, fordi de er flere millimeter tykke. Nej, nej. Så det er det. Jeg tror ikke engang, der er, der er måske 0,2 mm til forskel. Men anyway, sådan er det. Det er det godt. Det er simpelthen bare, jeg gør det bare for, jeg har bare taget det mindste, når man kan få, for, for at sikre det. Fordi jeg bruger kun det her til mig selv herhjemme, og så behøver jeg ikke gå så stærkt. Jeg har masser af tid. nok. Jeg ønsker tofferne koger, så, det, så kan jeg lige tage et glas. Og så er det virkelig. Præcis. Skal det ikke være nye kartoffer? Nej, det skal det ikke. Nå, men selvfølgelig lige igen, lige for at afslutte den. Jeg skrev også i kommentaren lige, at jeg tror rigtig meget på, at proppens beskaffenhed har noget rigtig meget værd at se, at gøre. Jeg prikker rigtig meget inde i tårhænderne. Der har jeg ikke en vintage nul, der har jeg en almindelig nul. Det kan vi ikke, vente på. Jeg har faktisk overvejet, at jeg skal have en fast pouring nul, det kan man også godt få. Men jeg tror, på, hvis man prikker den, jeg prikker jo flaskerne 10 gange, og der er masser af dem, der holder en måned. Jeg har prikket 10 gange, og så prikker jeg forskellige steder. Jeg forsøger faktisk at ramme de samme hulværker, det kan man selvfølgelig ikke, men nogenlunde det samme, så der ikke kommer alt for mange huller. Men det, jeg synes bare, der er nogle vine, også af den samme, som holder en måned, så er der en anden, der dør efter en 14 dage. Så, og der kan man jo så sige, ja, og jeg prikker på samme måde, jeg laver ikke det der hver gang, det der pus der hver gang. Jeg tror rigtig meget på, selvfølgelig kun mig, der tror på det, eller... Det er mig, der siger det. Min ord. Jeg tror på, at det har noget proppens skaffende at gøre. Hvordan den er, og så videre. Bum! Fødder Corsair. Fødder Corsair, som jeg sagt, ingen svovl, tilsat, gæring, altid hele klasser. Pres og maceration og gæring i åbne, store træfad. Maurice Saint-Denis. Ja, det her er Maurice Saint-Denis 2016, som jeg sagt. Premier Cru. Le Mans Lucent. Bum. Hvad dufter det af mig? Altså, decideret nogle. Men hold kæft, det dufter også. Det er altså, yder med meget bare på, og det er let i frugten. Altså, det er ikke den der, jeg synes ikke, det er den der, som tit har i begyndende fede med fuld tunge frugt. Nej. Der er masser af frugt. Men vi det er mere livlige bær, ikke? Det er meget saftigt, ja. Tænker jeg også. Med ham her. Og det gør jeg egentlig mange gange med ham. Han har en meget saftig... Der er masser af power. Der har dybden og lidt lakridsede noter og sådan lidt. Men det er ret nok, det er måske sådan lidt rabarberfrugt, ja. I stedet for det er sådan en intense mere mørke bær, vi har gang i. Og han er, når vi siger naturvin, så er det jo... Så Tobias han stejler med det samme, man siger det, og så skal han, altid lige have en ispose på panden, for lige at dulme. Og så serverer man ham noget, og så kan han meget godt lide det. Han er blevet bedre. Og igen, rigtig mange, der ikke ville kunne, der normalt ikke drikker naturvin, de vil godt kunne drikke fra Da Corsair, fordi det er en stil, som, altså han bruger noget, som han tårer selvfølgelig ikke, men det er bare en stil, han laver ikke en meget funky stil. Der er mange producenter, også i Bourgogne, der laver en markant mere funky stil. Vi lige drog Vinci, for eksempel. Ja. Jeg synes ikke, det her det fremstår funky på nogen måde. Nej, så vil jeg... Hvis jeg skal sige noget, så fremstår du måske mere frisk end meget. Ja. Jeg synes godt, du har en lille twist af en lille smule Bundegård. Mm. Men det er rigtigt, det er ikke meget. Men Bundegård kan du vel også have i klassisk? Ja, men ikke i 16'er. Altså, det, der vil jeg så have noget af det. Pardon! Men... Ikke i 16'er. Nej, men selvfølgelig kan du have i 16'er også, for nogle producenter sikkert. Mm. Men generelt, så hvis man skal over have det der lidt støvet, lidt bundegård, lidt jordet stil, okay, så skal det måske have lidt alder. Yes. De der unge ting, der er det mere. Det synes jeg i hvert fald. Det er i hvert fald det, jeg smager mest. Men man kan se, at det er en ulempe, at du får nogle mere modne noter i noget af 16. Ja, hvis du har en idé om, at det her skal gemmes til, at din sidstfødte, han fylder 50, men... Men hvis det ene er, at du gerne vil drikke det, så gør det noget af dig lidt mod noter med en overgang. Jeg nævnte lakrids i næsen en lille smule. Der er meget lakrids smag. Mm. Der er virkelig meget.
der er virkelig meget af dem. Fadlæringen her, det er sådan typisk 20% nye fad, han bruger over hele linjen hvert år, og ja, der står faktisk, jeg ved faktisk ikke, om det er over hele linjen, men det går jeg faktisk derud for, at det er, han bruger sådan nogenlunde. Det er rimelig simpel winemaker, han kører. Hvad vil jeg sige med det? Men det overstiger aldrig 12 måneder, aldrig et års tid. Så, så det får maks et år på de der 20% nye fad og så videre. Så det har noget fad nu, det har noget karakteristik her, men jeg synes, men det er bare, du har bare frugten og elegancen, der bliver bibeholdt. Jeg synes virkelig, der er meget lakrids i det, altså næsten er... Jeg synes, der er meget lakrids i munden, ja. Altså det nærmest, hvor det bliver lige til den morsomme tid. Altså jeg kunne godt have tænkt mig, at der har været en lille smule mere power på frugten for at, at balancere det. Jeg har fået den enige. Der kunne man godt være med power. Det du siger til mig, det er, at det ikke 12 år, eller hvad? Det er det, jeg siger. Det, jeg sidder og tænker, det er, at... Okay, det er natur på den måde, at det her smag er klassisk af begøjning. Nej, det her er faktisk måske mere hen i noget lidt mere funky østrisk. Ja, noget af den dur, ikke? Og så sidder man... Men på... Højt op niveau. Højt niveau, men stadigvæk. Du kommer rigtig højt op i niveau, okay. Hvis du betaler 200 kroner for noget øst. Absolut. Du kan huske den, vi havde på La Buca efter DM. Det var nu i St. George. Den er bedre. Nå, ja. Eller var det bare fuldstændig bedre. Nej, det kan jeg også. Den er bedre. Jeg tror, du snakker om østerskvighed. Nej, det tror jeg ikke. Nej, du mener ikke. Men der havde, der kører vi jo i Hans Nui. Ja. 17. Mm-hmm. Den smager bedre. Ja, det var også... Det synes jeg. Jeg synes generelt... Den havde også mere power i. Den her med bare, ja. Det synes jeg også. Nej, jeg synes, det smager godt det her, men jeg tænker bare, du kan få rigtig mange man kan ting få... rundt om. Ja, det så kan du måske ikke på Gugonje, men du kan få noget, der ligger opad. Ja, og plus ja, meget højt niveau østrisk for en 4500, ikke? Som kan lidt det samme. Måske er det her lige pris. Det her vil være lettere i udtrykket end... Ja, det er rigtigt. Det er jo så på den måde, at man skal fange det. Ja, det er Bourgogne, det er ikke østrisk eller tysk, og det er lettere, det er mere fint og elegant. Men jeg synes kvaliteten... Jeg mangler noget for at have den der, okay, det her, det vil jeg gerne give 12 kroner for. Det synes jeg... Jeg købte en enkelt flaske, det er det her. Det var egentlig bare ment, at jeg lige vil smage det, fordi jeg ikke smagte det før. Hvad han kunne præstere. For Maurice Saint-Denis. Det skal også lige nævnes her, at der er to forskellige flasker, to forskellige former for hvad hedder det, Frédéric Cossard-domæner. Der er det, hvor der står Frédéric Cossard hernede i hjørnet. Sådan meget, hans etiketter ligner meget han er, men der er lidt mere skråskrift på den ene, mener jeg. Men, ligner meget han er meget, meget simpelt, meget minimalistisk. Hernede i hjørnet, der står der Frédéric Cossard. Hvis der gør det, så er det hans indkøbte druer, hans Nemochan-del. De her marker ejer han ikke selv, dem køber han. Drogefar. Hvis der står Domaine Chassonal, eller Chassonal, så er det hans egne marker. Og han er lokaliseret i Saint-Romain, af alle kommuner. Ja, så både. Lille bitte kommune. Mm-hmm. Der egentlig ikke har så meget på sig, men de smager latterligt godt. Hans hvidvin er vanvittigt gode også. De koster egentlig ikke. Og de dyre er Ruyer Saint-Demar og Saint-Demar at være. Men altså 500 kroners vin, det stikker bare til himmels. Fuck, hvor smager godt. Altså jeg kan virkelig godt lide den procent her. Det her er overpriced. Absolut. Premier Cru. Det her er måske også lavet til måske lige at blive en tødel ældre. Ja. Det tror jeg det er. Ja. Men nu prikker jeg lortet. Og så drikker jeg lortet bag. Men jeg synes, hans vintage er bedre. Jeg synes, hans Village er bedre. Så, og det niveau, der ligger vi omkring 800 flasken. Det smager godt, og det synes jeg, det kan man godt forsvare, at det koster det gør. Det synes jeg er skide godt. Ja. Man kan få rigtig, rigtig mange andre ting, også de klassiske producenter. Cyrug, den tykke bager, og altså rigtig mange andre producenter, Morté, der også kommer derop, og det smager sindssygt godt. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg egentlig lige vil vælge, men jeg synes bare, det er sjovt at prøve ham her, fordi han laver en stil, som er anderledes, og sindssygt godt kvalitet. Så jeg synes, han er værd at holde øje med. Men jeg vil så stadig sige, at hvis man virkelig skal være kører Cossard, så synes jeg faktisk, man skal køre hvid.
Det smager latterligt. Ja. Det smager helt tungt godt. Det kan jeg virkelig godt lide. Du smagte hans jureprojekt i dag. Han har også nogle juremarker, nogle marker i Jura. Altså, det er bare hans almindelige Chardonnay. Ja. Og så smager han kroner. Ja. Men det er bare hans almindelige. Det er hans startniveau. Det smager virkelig godt. Ja. Så. Pointmæssigt på det her? 3-4 stykker. 3-4 stykker. Ja, det er 92. Ja, nej, i hvert fald 3. Det er jeg. Men jeg vil sgu nok heller ikke hoppe op. Jeg vil holde om på 3 også. Der skal mere til. Det er godt lavet, men der skal mere til at få 4. Ja. Det er ikke 4. Det er 3. Godt. Det er noteret. Jamen, lækkert. Ja. Hvad er det? Vi skal 6 skål. Det var drukket af dit.